Pænk goddag og velkommen til Dampoons, det er sådan du gør videoer, hvor vi i dag stiller os selv spørgsmålet, hvor lang tid holder en brænder? Og det er faktisk et ret godt spørgsmål, det er et spørgsmål som vi også ret ofte stiller os selv, simpelthen på grund af at der er ikke en decideret levetid på de her brænder, og der er så utrolig mange ting, der kan spille ind, og det kommer meget an på, hvad det er for en brænder til, hvad for noget udstyr. Og ting som for eksempel, hvad for en væske vi bruger, har også ret meget at sige, hvordan vi suger i den, har også ret meget at sige, og naturligvis, hvor meget vi bruger den, har ekstremt meget at sige. Jeg prøver lige at skrue brænderen ud af den her, det er en fuldstændig tilfældig tank, det er selvfølgelig, alt det vi snakker om nu, det er gældende, uanset hvad for en e-cigaret du har, for det har alle sammen til fælles, alt de bruger alle sammen det, som man kalder for en brænder slash coil. Som man lige nævnte, så er der sådan en rimelig forskel på de her brænder. For eksempel er der nogle brænder, som er lavet til at håndtere vanvittig høj varme, altså rigtig, rigtig mange vand, hvor andre brænder, de er lavet til bare at være sådan lidt stille og rolige og sådan hygge sig hernede. Og de her brænder, som er lavet til at køre voldsomt høj watt, de bliver udsat for ekstrem høj varme, og på grund af den her meget hårde belastning, skal vi kalde det det, det vil selvfølgelig få dem til at holde lidt kortere, fordi de bliver ret meget belastet. De brænder hernede, som er en lille smule mere stille og rolig, og som er lidt mere cigaretautentiske, de vil holde en lille smule længere, typisk, på grund af, at de ikke bliver belastet lige så hårdt. Og selvfølgelig sådan en ting som, hvor meget man bruger den, har også rigtig meget at sige. Hvis man er sådan en, der tager den op og kædedamper helt vildt voldsomt, og putter den i lommen igen 10 minutter for at tage den op og kædedampe helt vildt voldsomt, det vil selvfølgelig resultere i, at den bliver brugt væsentligt mere, brænderen, og derfor vil den også blive slidt hurtigere. Hvorimod, at hvis man er sådan en, der tager den op, tager to su, på den i e lommen i en time, og tager den op, tager to su, og den tilbage i lommen, det vil selvfølgelig resultere i en væsentlig længere holdbarhed. Og hvis man for eksempel har en ny brænder, og man ikke rigtig har fået givet den væske til at starte med, og ikke har fået startet den godt og grundigt op, så kan man også risikere, at den bliver en lille smule eh, lidt halvbrændt fra start af. Og det vil selvfølgelig også gå ud over øh, levetiden på den, fordi så bliver den belastet ret hårdt helt fra start af. Og faktisk kan sådan en e også godt resultere lidt i en forringet levetid, alt afhængig af, hvad for en e man bruger. Sødlige væsker som for eksempel vanilje og karamel og sådan noget, og de har en tendens til at lave sådan lidt tykkere lag inde på øh, klødetråden, sådan helt fysisk, som gør, at den vil få lidt sværere lidt hurtigere ved at fungere optimalt, og vil derfor også forringe levetiden en smule. Det ikke... Øh, voldsomt, men det, det er absolut mærkbart. Så lad os stille os selv spørgsmålet igen. Hvor lang tid holder sådan en brænder? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, for der er ikke rigtig nogen regler omkring det. Der er ikke nogen tommelfingerregler. Der er ikke noget, der er generelt med hensyn til brænder. For eksempel så vil en gut, som damper mentol, som har startet brænderen rigtig godt op, og damper en 4-5 i timen, få sådan en brænder til at holde formentlig rigtig lang tid i forhold til en anden fyr, som damper øh, vanilje og tager øh, 30 suge i minuttet og måske ikke har forstået at den her brænder helt tilstrækkeligt godt nok op. Der er selvfølgelig en væsentlig forskel der, og den kan være meget, meget, meget mærkbar, og netop derfor, så er der desværre ikke en decideret regel for, hvor lang tid sådan en brænder, den skal holde. Jeg håber, at det hjælper nogle af jer derude med at forstå en lille smule om, hvad der er, der foregår inde i sådan en brænder, og I blev bare en lille smule klogere. Jeg vil sige tusind tak, fordi I gad at kigge med. Vi ses med en lejlighed.